Jysk i Aarhus skal i gang med en S4HANA-rejse, og derfor søger Prosapia på vegne af Jysk en SAP Finance Architect til tiltrædelse så hurtigt som muligt. Der er tale om en fast stilling. Samtidig er Jysk ved at opbygge et internt team i SAP-afdelingen med fokus på Finance Controlling, og dette er altså muligheden for at være med på 2 nye spændende fronter. Hvis du har erfaring med S4HANA på Finance Controlling-området, og hvis du vil være med fra starten, så er dette den helt rigtige mulighed for en SAP FICO-arkitekt. Det er sandsynligt, at du har mindst 10 års erfaring med for at kunne udfylde denne krævende rolle. Rollen indeholder et ansvar med at dele fra en SAP RTA, Release Train Architect, og en SAP Solution Architect. Du skal kunne dansk på forretnings- og forhandlingsniveau. Lidt baggrund. Jysk fortsætter med at outperforme sig selv i disse år. Dette indebærer nye spændende muligheder i en virksomhed i vækst. Vil du høre mere? Giv os et kald.